Bonissen. Der. Vor Mund. Der. Vor Eine. Eine. Nächste. Ja. Höher. Ja. Höher. Eine. Vor Mund. Mann. Dirty. Boho. Ho. Oh yeah, wo Finger hin? Yeah! Again, again. Nessa? Oina? Moon? Oa? Fellas, look at him now. Nu kommer jeg til dig. Nu kommer jeg til dig. Kom ind så, skat. Kom og tag dig. Kom og tag dig. Så. Got you. Hun vil gerne nælde. Ja, men vi kommer aldrig hjem så. Hvad siger musen, lille skat? Miau, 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 miau. Hvad siger musen? Hvad siger du? Hvor skal du hen? Kom nu! Far! Men altså, når jeg tager ham, så siger du, at ham ned. Nej, hvad er det, du vil? Hvad vil du helt præcis? Han er væk!